af en kemisk ubalance i hjernen har elever med særlige behov ofte svært ved at komme i gang, samt svært ved at fastholde fokus. Opmærksomhedsvanskeligheder viser sig forskelligt fra person til person og er en del af flere forskellige former for diagnoser og indlæringsvanskeligheder. Det kan være autisme, ADHD, Tourette og lignende. Nogle har svært ved det visuelle, andre ved det auditive, og andre igen kan have svært ved at huske rækkefølge, informationer og lignende. Disse elever kan finde det svært at fokusere og fastholde fokus. Her kan en tanke vise sig nyttig. Det kan den, da den for det første giver visuel og taktil stimulering, som følger sin form, farve og overflade. Og for det andet kan den i kraft af sine bevægelige dele stimulere håndbevægelser, der igen stimulerer sanserne, og så at sige vækker eleven, samtidig med at den giver ro i kroppen. Mange børn med ADHD eller en kombination med autisme har også sansintegrationsvanskeligheder. Det betyder, at de blandt andet har en sensitiv følesans. Følesansen er et vigtigt udgangspunkt for indlæring, så barnet vil have brug for at bruge forskellige materialer til træning af følesansen. Her kan man med fordel bruge forskellige tangler, da disse findes med flere forskellige overflader.